På månen er der iskalotter, og det vil vi udnytte. Det er vores lukkede vinballon, og det er vores åbne vinballon. Og vores økosystem her retter med, hvad vi også kan lave på månens base. Og så er vores sne med at smelte. Vi har taget noget sne og smeltet det, for at vi kan lave vores elektrolyse. Det her det er vores elektrolyse. Det vi har gjort, det er, at vi har hældt vores snevand ned i hver eneste de 2 minipinpetter. Så har vi hældt noget vand ned i glasset og noget svovlsyre. Så tager vi strøm til det. Formålet ved forsøget er, at formlen for vand, H2O, det er, at vi deler hydrogenen og oxygenen, så vi får det hver for sig. Og som vi kan se, er der mest hydrogen i, fordi at der er mere hydrogen end oxygen. Nu tror jeg, vi går ind til 8. B's basemøde, og jeg tror, de er i gang nu. Natalia? Jamen, jeg er i kostgruppen, og vi tænkte lidt på at lave nogle forskellige opskrifter. Men hvad for nogle grøntsager, hvad for noget mad, man kan dyrke op på månen, men vi mangler lidt nogle idéer, nogen der kan hjælpe. Karoline? Man kunne måske lave sådan, så man kunne finde ud af, hvilke grøntsager, der kunne tåle at vokse på månen. Og så kunne du lave dem, så dem i en sandkasse, hedder sådan noget. Og så kan man få det til at vokse. Ja. Nadia? Det kunne måske også være en god idé, hvis I snakkede med plantegruppen, så kunne de blive enige om nogle ting, der kunne vokse der. Ja, helt klart. Og så tror jeg også, Malte gerne ville sige noget om noget sport. Ja, vi så en film, der handlede om, hvordan ens blodbaner blev påvirket under rejsen til månen. Og vi lærte også, at det er vigtigt at have mange mavemuskler og være i god form. Og så vi, at en af astronauterne han løb på løbebånd. Og han havde sådan nogle seler på, som holdt ham nede. Og så tænkte vi, at vi ville tage op i Fitness World og prøve at efterligne det, eller lave en model af det. Ja. Nadia? Altså, jeg så faktisk noget i fjernsynet, der minder lidt om det. Det var så bare, hvordan det var sådan en løbebånd, hvor dem, der skulle tabe sig eller genoptrænes, de blev løftet sådan lidt op, så de blev lettere. Så kunne man måske gøre sådan, så man blev tungere, fordi man blev lettere på månen. Så at man kan få motion på den måde. Daniel? Man kan også prøve at gøre det i svømme, så bliver man jo lettere under vand. Niklas? Det har jeg prøvet. Jeg var derovre. Vi er i gang med at måle baggrundsstrålingen i vores klasseværelse, og vi bruger et Geigermüller-tæller og et Geigermüller-rør til at finde ud af det. Og det bliver så vist på Geigermüller-tælleren ved hjælp af nogle impulser, og vi tjekker strålingen i vores klasseværelse, fordi vi skal jo tjekke, om den er klar til, når vi skal op på månen. Hvad laver I så herinde, drenge? Vi er snart færdige med perkekraven. Hej, vi er kosteksperterne, og vi vil gerne blive klogere på, om der er proteiner og kulhydrater i nogle forskellige madvarer. Vi har blandt andet undersøgt æggehvide her, og der har vi fundet ud af, at der er rigtig meget proteiner i æggehvide, fordi at det blev helt lilla. Og vi har også taget rugbrød, et rugbrødstykke, og det kan godt ligne, at det bliver en sort farve, men det er faktisk meget mørkeblå. Så der er også kulhydrater i det. Og det vi gjorde, det var, at vi først tog et stykke lille rugbrød i reagensglasset, og så tog vi noget jodkalium i. Og så blandede vi det, og så blev det sort eller mørkeblåt. Ja, og vi har gjort det samme med spegepølse, som viser, at der er proteiner i og masser af fedt, som vi har påvist. Ja, og så har vi fundet ud af, hvad der er i de forskellige madvarer, kulhydrat, fedt og protein. Og nu vil vi tilbage til skolekøkkenet, hvor vi vil finde nogle kogebøger, så vi kan finde ud af, hvad for noget mad vi skal have med på månen. Hej hej. Hej hej. Hvad laver I? Vi er i gang med at finde en måde for at få batterier opladt via sollys på solceller. Vi kan prøve at få noget lys på. Yes. Vi kan se her, at det her batteri det stiger med omkring de 125 mA, og det svarer til lidt over 0,1 ampere. Og hvad laver du, Sandra? Jeg skal få elastikken til at passe, så motoren kan køre. Og hvad er det for nogle biler, vi har her? Jo, det er, du kan se, den her store traktor, den er alt for tung til at blive kørt af en række solceller. Så jo tungere transportmiddel er, jo flere solceller skal der på. Og den her viser, at der skal omkring ligevægt på eller på begge sider for bedst mulig transport eller bedst mulig hastighed. Og så tror jeg, at Nikolaj han sidder og tester en af vores biler lige nu.
Ja, og som vi kan se her, så kører vores bil udelukkende ved hjælp af solceller. Hvad laver du, Josefine? Jeg er ved at teste min månesko. Jeg har 1 kilo på hver fod, så jeg kan blive stående på månen. Men selvfølgelig, når jeg kommer op på månen, så skal jeg have 25 kilo på hver fod. Og når du laver den her øvelse, så skal du spænde i mavemusklerne, og så bruger du lårmusklerne til at træne. Og nu vil vi se 2 af vores klassekammerater, der vil lave nogle øvelser under vandet, altså i vægtløs tilstand. Nu er vi i gang med styrketræning. Hvor er der så mørkt herinde? Hvad laver I? Vi er ved at lave et lysforsøg, hvor vi måler bølgelængden på det røde lys, og det gør vi ved at tælle interferenspletterne. Og det regner man ud ved at gange afstanden mellem interferenspletterne og gange det med afstanden mellem dobbeltspalten. Og så bagefter dividerer vi det hele med længden mellem den her og Nadia. Og så regner vi med at få omkring 780 nanometer. Og grunden til, at vi er så interesseret i det røde lys, er fordi, at det bruger mindre energi end de andre farver, som I kan se. Hvad laver I? Vi er lige i gang med at lægge effekter ind til rumprojekt filmen. Stedlerne. Se, der har vi Per Wimmer. Per Wimmer. Hej. Vi laver en temkirske, som er en blanding af et buddhistisk tempel, en moské og en kirke. Og det er et sted på månebasen, hvor man kan få noget religiøs åndelighed. Adspredelse. Religiøs åndelig adspredelse. Og her ser vi 8. B's jordopgang, som er placeret inde i vores klasse. Og nu er spørgsmålet, hvem er jeg? Jeg er bare en helt almindelig dreng fra 8. B, der gerne vil til månen. Det vil vi da også!